Hej, mit navn er Kjeld Mensa. Jeg er blevet korsbåndsskadet og skal opereres herovre på Gildhøj. I dag der skal vi have tjekket knæet til lille forundersøgelse, og så er vi ved at være klar til operationen på torsdag. Ja, og jeg hedder Jonas Vestergaard, og jeg er Brøndbys håndlæge, og jeg skal i dag kontrollere Kevin og se, at hans knæ ser fint ud i forhold til, at vi skal operere, at det kan få hævet, han har en fin bevægelighed, og at vi skal måle nogle forskellige mål i forhold til, hvor stabil knæet er, inden vi skal gå i gang med at lave en korsbåndsrekonstruktion. Hej igen. Nu er jeg blevet opereret. Det er 2 uger siden. Jeg er heroppe på Gildhøj igen og skal til en konsultation, hvor vi lige ser, hvordan det hele har udrettet sig. Ja, og Kevin han er til en 2-årskontrol efter operationen her i knæet, og typisk efter sådan en operation, jamen, så kontrollerer vi arerne, hvordan de ser ud, at de er helet, som vi skal, og vi kigger på hævelsen. Der er stadig lidt hævelse i knæet, og det er normalt efter sådan en type af operation, som Kevin har gennemgået. Så kontrollerer vi bevægeligheden, og den ser fin ud, og ellers selvfølgelig at høre til, hvordan han har det. Det går fremad, han ligger ondt, og han ikke fortsat tager smertestillende, og så giver vi ham nogle dessinger i forhold til, hvordan han videre skal genoptræne bedst muligt herfra.